Yes, god aften. Den er 7:15. Jeg kører stadig et godstog. Det der kamera er tør for strøm. Det siger det 8 video mere. Og når det her er tør for strøm, så er det 6 video mere. Toget det derailede lige med, så heldigvis saved det. Jeg har koblet alle vognene af. Der er nogle gode godsvogne, jeg gerne vil have. Så på. Så kører lige spadsmål, lige husk at gøre det igen og få den på. Skal vi save ind en gang? Skal lige save en gang mere. Men jeg skal lige have stoppet, det andet kamera der. Så sætter bare lige frem her. Bremse der. Vi er forbi det der sporskift langt, så jeg skulle lige stoppe kameraet. Nå, der er vi faktisk ikke. Der er vi her. Vi skal lige have der. Nej, vi skal ikke save her, men nu skal jeg nogle vogn på. Det går vel, så må lige gøre det her færdigt her. Der er ikke nogen vogn på, så det kører så hurtigt. Der skal uploades. Nej, må lige save igen og få de der gode kulvorm på.
Så er det simpelthen del 400. Så er det del 400 næste gang. Og det er også start del 298, så er det sådan noget. Og offentligt. Jeg er også ved at være træt nu, så man lad os nu få de vogne på, de der kulvogne. Tag ikke Lidl og tænk på at tage liter, selv flæsk og køb chips og slik. Men jeg har jo lavet noget video om, at jeg ikke skal have chips og slik hele januar, men det er jo lang tid jo. Så man kan så gøre det på fredag eller sådan noget. Glad for, hvis jeg lige kommer under 95 kilo om 3 uger, så der er ikke noget video med mig, hvor jeg omkring 90 kilo, så folk har ikke set mig. Folk har ikke set mig på video, hvordan jeg er, når jeg vejer 85 eller sådan noget. Jeg har været overvægtig. Jeg vil lige sidde der. Jeg har lavet video. Jeg har da været på 105 kilo eller sådan noget. Jeg var lige nede under 110 kilo på et tidspunkt. Så. Nej, så nu har jeg jo chancen nu. 2023, vi har et nyt år her. Og jeg har færdig med et masse lån. Tre lån her til maj måned. Så jeg lige kunne tabe mig nærmest over 40 kilo. Så vi kommer frem til sommer der. Og nærmest vejer jeg omkring 90 kilo og tabte mig over 40 kilo. Så 3.000 kroner mere om måneden. Og kan få en ny bolig og sådan noget, så sker der. Der er noget i hvert fald. Thank you.
Så skal vi bremse. Du må lige huske op, når de vogne er kommet på. Vi er safe. Jeg skal bestille sporskifteren. Sporskifteren står her. Og en der. Hvor så? Der er nogle vogne der også. Så står de vist rigtigt. Må de save, når de der kommer på, må de save. Og så når de kommer på de andre anden gang, må de save igen. Vi skulle tage de der containervogne med. Der er ikke nogen, jeg gider at køre med så meget. Så lad os droppe de der containervogne. De må så stå der til mit containertog. Og så bremset.